København den 2. juni 1711. Mit hoved er ganske fuld af alle de rare ting, jeg her har set og hørt. Jeg kan ikke samle det i mine tanker til det ene forjæret, det andet som skyerne ved andre i blæst. Men det kurioseste af alt er dog dette, at jeg er nær ved at blive min forlibelse kvit. Jo længere jeg bliver her, jo mindre synes mig, at jeg længes efter frøken Sofie. Og jeg kunne næsten tro, at der er lige så smukke piger i København. Skulle jeg skrive noter til Ovidii Remedium Amoris, der ville jeg rekommendere en tur til hovedstaden som et af de bedste midler mod hin farlig malatje. Til Ankers under Kronborg den 12. september 1711. Oh, du nådige himmel. Hvad har jeg oplevet? Hvilken jammer og elendighed har jeg set med disse mine øjne? Gud har hjemsøgt os for vores sønner og slaget folket med byller. De falder som fluer omkring mig, men jeg uværdig blev udfriet fra dødens strube. Åh, min kære junker. Jamen, hvad skal jeg sige, når jeg kommer tilbage for uden ham? Men jeg forlod ham ikke, før han udgav sit sidste suk. Jeg vågede mit liv for ham. Dog, Gud sparede det. Hans navn var lovet. Når jeg tænker på disse rædselsdage, er mit hjerte færdigt at briste. Bange og tavse sad vi fra morgen til aften i vores ensomme bolig, så på hverandre og sukkede. Kun sjældent kiggede vi ned i de tomme gader, hvor det før vrimlede af mennesker. Kun en og anden trist figur sled hen over brostenene, ligesom en genganger. Men inden for vinduerne så man folk sidde som arrestanter, de fleste ubevægelige, som om de kunne have været malet portrætter. Hørte så den hule rumlen af pestdragenes vogne, hvor for der alle fra vinduerne for ikke at se det rædselsfulde syn. Jeg så det kun én gang. Jeg forlangte det aldrig mere. Der kørte disse sorte dødsengle med de lange vogne fulde af lig. De lå slængt på hverandre som fag. Bagud af vognen hang hovedet og armene af et ung kvindemenneske. Øjnene stirrede fælt ud af det sort-gule ansigt, og det lange hovedhår fejede gaden. Der rystede det junkeren første gang. Han vaklede ind i sit sovekammer og lagde sig på dødens leje, men jeg sukkede i mit hjerte. De skal lægges i graven som får. Døden skal fortære dem. Men Gud skal forløse min sjæl af gravens vold. Til han haver antaget mig. Sela. Tjæle den 29. september 1711. Så er jeg da nu her igen. Da jeg gik ind ad porten, bankede mit hjerte i mig ungefær som den dag, vi slogs med svensken. Og da jeg trådte ind til det nådige herskab og så dem alle i sort, der græd jeg som et barn, og de græd med. Jeg kunne fast ikke tale for gråd. Og før jeg havde endt den afriøse historie, vendte noget i herren sig bort og gik ind i sit kammer. Gud trøste dem efter i sin barmhjertighed. Amen. Tjæle den 8. oktober 1711. I dag var vi første gang på jagt efter min hjemkomst. Ach, det var ikke som i forrige dag. Den gav kun liden satisfaktion. Morten, sagde noget i herren mange gange til mig, I savner junker Kristen. Og så sukkede han, så det skar mig i mit hjerte. Vi kom hjem længe før aften, med en færdig hare. Tjæle, den 2. november 1711. Det begynder at blive levende på gården. Vi venter højfornemme fremmede. Hans excellence herr Gyldenløve med suite. Han vil blive her nogle uger og divertere sig med jagten. I går talte det nådige herskab herom ved bordet. Han er af højkongelig blod og en fuldkommen kavaler, sagde nådige fruen, og så med det samme til frøken Sofie. Hun blev rød, så på sin tallerken og smilede. Men jeg blev kold som en is over mit hele læme.
Jeg tænkte, at jeg var kureret for min dårlige inklination, men jeg føler, at sygdommen er vendt tilbage med større force. Jeg spejder som en agerhøne i garnet, men det hjælper intet. Jeg var 1000 mile herfra. Chile, den 14. november 1711. Endelig er hans excellens arriveret hertil, og det med allerstørste pragt og herlighed. Tvendeløbere med høje, sølvbeslagne huer kom trippende ind i gården en halv fjerding vej foran ham. De stillede sig med deres lange, spraglede stokke på begge sider af den store dør. Nådefruen vrikkede ind af en dør og ud af en anden. Jeg har aldrig før set hende i sådan agilitet. Frøken Sofie stod i storstuen og kiggede snart i spejlet, snart ud af vinduet. Hun så mig slet ikke, når jeg gik igennem værelset. Endelig kom han selv kørende med 6 gule heste for sin vogn. En smukker magnifik herre. Han så både fornem og nådig ud. Alligevel synes mig, at der var noget modbydeligt hos ham. Han smilede mig så varmelsødt og plirrede med sine øjne, som om han så imod solen. Han bukkede for hver især herskabet, men det synes som om han kun bukkede for at rejse sig højere i vejret. Da han kom til frøken Sofie, stillede et blod op i hans blege kinder, og han viskede eller læspede en lang fransk kompliment. Ved bordet vendte han næsten ikke sine øjne fra hende, ikke engang når han talte med de andre. Hun skottede imellem over til ham, men jeg brændte min hånd på tallerkenerne, så den i dag er fuld af vabler. Det var det eneste sted, jeg havde ondt.